Næste indlæg, det kommer fra Bayer, og det er Hans Jørgen Hansen, som vil præsentere deres program til kommende sæson. Så værsgo til dig, Hans Jørgen. Tak for det, Henrik. Ja, mit navn er Hans Jørgen Hansen fra Bayer, og jeg har lige et par slides til jer om gode tips og tricks, I kan skrive bag øret for, når I nu skal ud og lægge jer en strategi til kommende sæson på svampe i vinter og vårsæde. Og det der med at lægge en strategi er jo sådan noget som at lægge et tæppe ud over det, som kommer til at ske, kan man sige. Det ved vi jo ikke rigtigt, hvordan vækstsæsonen bliver. Vi kan altid kigge tilbage i bakspejlet og se, hvordan gik det sidste år. Og hvis jeg skal være lidt kæk, så kan jeg sige til jer, men gør I som I gjorde sidste år, så går I nok ikke helt galt i byen. Sidste år var jo et fantastisk udbytteår, og mange høstede topudbytte, både i hvede og byg. Og der var ikke besøg af så mange svampsygdomme, som drillede jer, så I dækkede rigtig godt af med det, I gjorde sidste år. Men her er taget et billede fra vores interne Bayer-tur, hvor vi er rundt og se mange forsøg i løbet af sæsonen med nogle af mine svenske kollegaer og danske kollegaer. Og som sagt var der jo ikke et år, hvor septorian bullerede derudad. Der var enkelte sorter, der fik rigtig meget gulost, men det var til at kontrollere. Så vi skulle kigge lidt langt efter, kan man sige, sygdommene. Men som I kan se, det er en flot vedmark, som kendetegnede sidste års udbytte. Rigtig, rigtig godt år for plantavl, kan man sige. Og det der med at lægge en strategi, der nu skal vare en sæson, det kan man jo ikke 100% fra starten af, så det er selvfølgelig noget, man justerer på undervejs. Men som udgangspunkt mener vi bare, at du skal lægge en svampe, strategi i din vedmark, der hedder tre behandlinger. Og T1'eren, den vil vi gerne holde lidt fokus på, fordi der har været en tendens her på det sidste med nye sorter og sortsblandinger, og sorterne bliver sundere, at man måske kunne springe den her til et over. Og der vil jeg sige, at hvis vi ser på kollegaer fra England og Irland, hvor meget fokus de holder på T1'eren, så mener vi stadig, det er vigtigt, at T1'eren får en behandling for at holde sygdommen ud af marken, kan man sige, så den ikke får fodfæste. For det er altid skidt at være på bagkant. Vi skal ud og forebygge med vores svampeløsninger. Derved kan vi holde sygdommen under kontrol, så den ikke bluser op og koster en masse udbytte. Og det her T1-sprøjtning, det kan jo mange gange være sådan lidt tilfældigt, hvor den nu står på kemihylderne derhjemme i jeres skab. Og ofte så bliver det ofte lige blandt lidt ord, og så tror man, eller synes man, så er den givet vist barberet, og så kan vi ikke gøre mere her. Men vi har faktisk gode forsøg, som viser, at der også er forskel på, hvilket middel du bruger i T1. Og vi kunne anbefale sådan en ProSaro eller ProLine Expert løsning, og har gode forsøg, der viser, at vi faktisk kan tjene op til 2 hektokilo mevbytte ved at bruge et godt middel i T1. For det er jo ikke kun rust, lige vi går efter. Det kan også være lidt melduk. Er det pløje fra dyrkning, kunne det også godt være lidt DTA eller vedblædplæt, som sidder derude, og den skal man i hvert fald være meget ops på, for den har en meget kort kan man sige, inkubationstid. Det var kun 5-7 dage, så er den klar til at smitte nye blade, sådan en hvidbladplads. Så der skal man være på stikkerne, og der er løsninger med ProLine Expert eller ProSaro et godt valg i den henseende. Tabellen her, som kommer op til højre, det er sådan lidt en blandet bolse af de sorter, der nu er gængse på markedet. Og som jeg lige nævnte før, så er sortsblanding jo blevet lidt det nye sort. Men hvis man ser på den i tredje række der, så kan man faktisk se, at den også responderer rigtig godt de sidste to år for en svampbekæmpelse. I 19 var der jo betydeligt mere septoria, og der gav sådan en sortsblanding op til 17 hektokilo, 17-18 hektokilo for en svampebehandling, hvorimod den så kun gav 10 i 2020, hvor der ikke var så meget septoria. Men et andet sjovt eksempel er sådan en sort som Quium lige nedenunder, og den er jo ikke kendetegnet ved at være en super sund sort, selvom den er forholdsvis ny, så er den jo stadig modtagelig for både septoria og rust, og det giver sig også til udtryk for, at den i 19 gav 17 hektokilo for en svampbekæmpelse, og i 2020 gav den kun 6 hektokilo i mevbytte. Så man siger, at årsvariationerne er store, men det er ikke et udtryk for, at sorterne lige pludselig bliver sundere igen. Så derfor mener vi, at en god, forsigtig plan, den er at lægge sig ud i T1
med et godt middelvalg, og så der gæres gode vedmærker allerede af det, så I kan gå stille og roligt mig i møde med ro i sindet og komme videre til den egentlige delte aksbeskyttelse. Og Propulse og Follicur Expert er vores hjørnesten i svampebekæmpelsen, og den har jo eksisteret nu også i et par år eller fire, han har sagt, og den kender I, og den dækker godt bredt af på alle de sygdomme, I nu må optræde i ved. Selvfølgelig er det altid godt at kombinere med andre aktive stoffer, og Propulse består af to aktive stoffer, og det gør Follicur Expert også, så på den måde angriber vi sygdommen fra flere vinkler. I det her forsøg, et landsforsøg, hvor der indgår 6 forsøg, som vi har lagt sammen, der er en hel række midler, der er anvendt, som I kan se derude i venstre side. Det vil jeg ikke gå i dybden med, men jeg vil fremhæve de to øverste grafer, hvor vi har lagt ud med en Prosav i T1-03 Prosav, der er i stadie 32. Og så er den fuldt op med 2 gange på pulse, 0,7 på pulse plus 0,2 Follicur Expert i T2 og 0,3 på pulse i T3. Og medudbyttet er jo omkring de her 8-9 hektokilo, men det som er interessant, det er stadig godt netto medudbyttet. Det er 2 hektokilo, og det er et år som 2020, hvor det var svært at finde nogle løsninger, der overhovedet gav noget netto. Så hvis vi skal være lidt fræk, så kan man godt sige, at alle de her nye løsninger er selvfølgelig velkomne, men de har ikke bidraget til netto medudbyttet i 2020 i hvert fald. Grafen lige nedenunder er der kun kørt én gang på pulser, og så er der samme løsning ellers med Prosav i T1 og i T3. Og her ligger netto-medudbyttet næsten på linje med den 2 gange på pulser. Men meningen med 2 gange på pulser er selvfølgelig, hvis I løber ind i en sæson, hvor det regner hele maj måned, og vi får septorier med næsten fra T1-sprøjtning i bunden af afgrøden, så vil det være på sin plads at anvende på pulser som det stærkeste septoriemiddel. Også i 2 gange i den delte aksbeskyttelse. Det er jo det bedste, I kan gøre på nuværende tidspunkt i hvert fald. Så det bringer mig ind til den egentlige aksbeskyttelse i hvede, som jo hedder at beskytte fandebladet. Det er meget, meget vigtigt, at de tre, altså 2 øverste blade og akset, det holdes sygdomsfrit. I skal holde jeres hvede i topform, og det gør I, som jeg sagde, ved at lægge ud med en stille og rolig T1, og så følge op med den egentlige guldklump der i T2 og T3. Og det er 0,5-0,7 på pulse plus noget Follicur Expert i T2, og så fuldt op med Prosav eller Proline Expert i T3'eren. Fordi det er jo også selvfølgelig dækket godt af, og den skal være bred, den skal både virke på septoria, er der eventuelt noget rust, melduk, som så har den også virkning på dem. Men som sagt, der er altid tale om nye midler, og kommer de eller kommer de ikke, det vil jeg ikke gå i dybden med, det kan de firmaer, der nu har dem i ærmet, så komme med. Men kommer der et nyt midt til denne sæson, så skal det selvfølgelig passes ind i den strategi, som I nu vælger at køre. Og kommer Balaya, så er det jo nok oplagt, at den enten kommer ind der i T2-åren, men kommer den sent, så vil den også passe ind i T3 faktisk, fordi den har en god virkning på f.eks. brunrust, som ofte optræder sent. Men vores standardløsning, det er Propulse 0 plus noget Follicur Expert i T2. For når vi ser på Appleyers effektprofil i de her spindelvæv, så er den smallere end de løsninger, vi synes, vi producerer med Propulse og Follicur Expert, eventuelt Comet Pro. Den er rigtig god på septoria, og så er den god på brunrust, men ellers så er der ikke bedre virkning på de andre sygdomme, der nu også kan optræde derude. Stjerneskema kan man altid diskutere. Vi får jo stjerner efter, hvor gode vi er på de enkelte sygdomme. Og vil sige, i den her tabel har jeg taget vores produkter med her, Proline Expert, Propulse og Prosav. Og de har respektive stjerner efter, hvilken virkning de nu har på de forskellige enkelte sygdomme. Og sige, indtil videre er der ikke noget nyt på stjernehimmelen. Og sige, hvis kører man med enkelt aktive stoffer, hvilket aldrig man skal gøre, så er det i hvert fald ikke noget, man får tilføjet ekstra ved at for eksempel køre med Entargo. Så her skal man nu holde sig til de midler, hvor der indgår flere aktive stoffer, og så bekæmpe sygdommene fra flere vinkler af. Springer til ro. Dem af jer, der dyrker ro, det er jo forholdsvis simpelt. Det er en dejlig afgrøde, den sanerer jeres sædskifter, og den her skygger godt også for eventuelt ukrudt.
Men der er det jo trips og rust, man bekymrer sig om. Og er det kun rust, man oplever i sæsonen, så kan I egentlig slippe afsted med en enkelt behandling med sådan en halv liter Prozaro der i stadie 59-65. Og den har også sidste år givet et merudbytte på 3 hektokilo og et netto merudbytte på omkring næsten et hektokilo. Er der trips derude i tidlige sæson, så vil det være tilrådeligt at tage 0,25 Prozaro med i samme ombæring, og så slippe den til dørs med 0,25 Prozaro igen i den seneste stadie. Så en eller to gange, det er forholdsvis simpelt at dyrke ro med svampesygdomme, men Prozaro er et glimrende middel til det. I vinterbyg og vårbyg er strategien også to behandlinger. God byg, det mener vi i hvert fald skal have to gange behandling. Vinterbyg kvitterer ofte for den gode T1-sprøjtning med eksempelvis noget Prozaro, så fuldt op med 0,35 Propulse og noget Komet. Der når akset det er halvt igennemskredet, så er I i bås eller i land med jeres gode svampebehandling i vinterbyg. I vorebyg anbefaler vi også to behandlinger for at sikre kvaliteten, og det kan være enten Prozaro eller Prolan Expert, og så fuldt op med en halv liter Propulse og 0,2 Komet Pro i den afsluttende behandling. Og her kunne man jo også tilsætte noget Serone vækstregulering for at netop sikre mod aksnedknækning. Og det vil jeg lige bruge et eller to minutter på her, inden min tid udløber, fordi vækstregulering fra Breyer, der hedder Serone, og jeg synes, I skal se mange af de forsøg, der er lavet, hvor Serone indgår i blanding med enten noget Modus eller noget Triaxapac, at der ligger rigtig gode merudbytter og en god forsikring for mod lejesæd. Vi har gode forsøg, og den er meget fleksibel, Serone. Den kan anvendes til stadie 39, så sådan en skal man ud der med, og det er selvfølgelig igen efter hvilken hvedesort man nu har af den blødstråde, så er det jo en god forsikring at tage noget Serone og noget Modus med. I ro er det lige sådan, Modus Serone viser sig gentagne gange i forsøgene at lægge med de bedste, både brutto og netto merudbytter. Det var vist sådan set næsten det, jeg havde til jer med svampe fra Bayers side, men planlæg tre svampbehandlinger som udgangspunkt i jeres ved. Udnyt bredden i produkterne. Sørg for at blande, så I angriber fra flere sider. Byg betaler for god behandling. Alt er selvfølgelig afhængig af potentialet, men der var jo nogen, der også høstede topudbytter i byg sidste år, og der er i hvert fald to svampesprøjtninger som udgangspunkt en god strategi. Og så bruge noget Serone som forsikring mod lejesæde. Det var ordene, Henrik. Ja, tak til dig, Hans-Jørgen. Tak for en fin gennemgang. Umiddelbart er det.